I 2008 tog Royal Unibrew en strategisk beslutning om at ændre fra en selvstændig depotstruktur til at overtage hele logistikken i vores distribution af produkter i Danmark. I forbindelse med det valgte man også at gå ud og finde en leverandør, en fælles leverandør, der kunne stå for det totale ansvar for vores kørende materiel. Valget faldt på Atlet Danmark. En af årsagerne til det var blandt andet, at man ønskede at have en samarbejdspartner, der på en eller anden måde var i stand til både at gå ud og betragte hele vores interne flow som en total løsning, således at man ikke kun kiggede på truk og elpilleløfter og stabler, men tog en total betragtning af hele vores kørende materiel. Vi har oplevet Atlet Danmark som en virksomhed, der i dag på en eller anden måde overvåger vores materiel og er med til at optimere hele vejen rundt. Det gælder både omkostninger på de enkelte driftssteder, men det gælder også omkostninger på de enkelte truk eller anden form for materiel. Det er utrolig vigtigt, specielt i forbindelse med optimeringen, at vi er helt nede og kigge på enkelte områder. For eksempel har vi været udsat for, at Atlet Danmark har rådgivet os til, at vi for eksempel skal flytte en truk fra et område til et andet område, for eksempel på grund af, at vi mere kan optimere timeforbruget et andet sted, hvor vi mere økonomisk kan med fordel bruge den truk. Og der har vi oplevet flere gange, at vi har benyttet os af den rådgivning, som har været en kæmpe fordel for Royal Unibrew.